Nej! Sådan der. 2 minutter og 45 sekunder. Ja. Tillykke med det, siger jeg bare. Tak. Super flot. Den var i hvert fald slået. Ja. Er du klar til at hæppe på Katrine? Ja. Katrine, så siger jeg, værsgo. Og Katrine, hun skal jo faktisk stå sådan der noget længere end dig. Hun skal stå der over 6 minutter faktisk, hvis hun skal slå den, ikke? Så jeg synes lige, vi skal se et indslag imens, skal vi ikke det? Ja. Fordi nu skal vi et smut til Vollsmose, et sted, som du sikkert har hørt om, der ligger i Odense på Fyn. Du har nok hørt, at der tit er lavet og problemer og sådan noget, men faktisk sker der også meget godt i Vollsmose. Blandt andet så har en hel masse børn og unge bikset en kæmpe musikforestilling sammen med Odense Symfoniorkester. Og den forestilling er Madua med i. Hej, jeg hedder Madua. Jeg er 11 år og bor i Vollsmose. Jeg bor sammen med min familie og med mine 6 søskende. Min familie kommer fra Palæstina, men jeg er født i Danmark. Jeg skal ud på koncerthuset, for nu er det store show begynder. Jeg er meget nervøs. For ikke at blive så nervøs, så tænker jeg på, at der slet ikke er nogen mennesker. Det kommer til at gå rigtig godt. Tror jeg i hvert fald. Det er Vollsmose hvad? Vi er børn og unge fra Vollsmose, som laver en rigtig stort show. Det hedder Vollsmose Symfoni. I sidste uge, der har vi kun øvet hele tiden. Altså, vi fik nogle pauser, men resten af tiden skulle vi bare øve hele tiden. Der er rigtig mange af mine venner, der ikke må danse. På grund af, at deres forældre tror, at de hele tiden skal røre ved drenge. Sådan nogle ting. Men det er ikke altid, man skal. På et tidspunkt, så vil jeg gerne gå til dans. Så en forældre, det ikke er så godt. Fordi der er en af mine venner, der har prøvet det. Der skal man stå og røre ved drenge og holde dem og alt muligt sådan noget. Så jeg synes, det er ikke så godt for dig. Min bror, han har set, hvordan det er. Og så siger han det så til mine forældre. Så er mine forældre okay. Nu har jeg fået lov til det. Og danse. Så er vi der. Ikke nogen med at være nervøs, vel? Nej. Kun nervøs, hva'? Så når man er lidt nervøs, så kan man godt gøre alting lidt hurtigere, end man lige selv føler. Fordi når man så er lidt nervøs, kan det godt gå lidt stærkt. Vi gør det bare lige så I skal bare gøre det dobbelt så langsomt, som I har lyst til. Der er mange, der er muslimer herude. Altså for muslimer er det, at for det meste, man må ikke drikke vin. Man må ikke gå til diskoteker. Når man bliver sådan meget stor, så skal man have tørklæde på. Man skal bede. Så er der sådan rigtig mange regler. Altså, der er nogle forældre, der går meget op i det. Så når man bliver 7 år, så skal man have tørklæde på. Mine forældre, de går ikke så meget op i regler. Vi må selv bestemme, hvad vi vil gøre. Men hvis det nu er lidt forkert, siger de til os, det er lidt forkert, det du gør, så forstår vi det godt. Jeg går ikke med tørklæde, fordi mine forældre synes, jeg er for lille til det. Og jeg må selv bestemme, hvornår jeg vil have det på. Måske tager jeg aldrig tørklæde på. I Vollsmose er der rigtig mange rygter. For eksempel nu, hvis jeg danser, så kan de sige, ej, hvor er det grimt eller sådan noget. Så kan de sige det videre til andre. Der er nogen, der synes, det er forkert at danse. Nu skal vi prøve med at stille, selvom vi er helt oppe at køre, for nu kommer der noget, der er helt stille og roligt. Måske er det, fordi det ikke må mor og deres forældre. Så vil de bare have, at de andre ikke skal lave noget. Det er synd, på en måde er det synd for dem, fordi det er deres forældre, der bestemmer. Jeg er meget glad for, at jeg må.
Det, der er fedt ved det, er, at man kan danse og vise det på en scene. Og så får man sådan lidt opmærksomhed på det. Så er vi tilbage her i studiet igen.